Hejsa folkens, og velkommen til min 10.000 subscribers special. I dag så har vi en masse ting på programmet, og det bliver vildt spændende, og... Jeg tror, der kommer nogen ind ad døren. Jeg synes, jeg hører den allerede. Prøv lige at høre her. Du skal altså give mig dit... Hvorfor er du her? Hvem er du? Giv mig nu bare dit fucking webcam. Nej, gud fanden mig nej, om du må få mit webcam. Det er mit. Jeg sidder og bruger det lige nu. Jeg sidder faktisk og filmer en video. Wow, wow, wow. Slap af. Hallo, hallo. Læg den. Nej. Hvorfor? Dit webcam. Vil du bare have mit webcam? Mit webcam? Hvorfor fuck? Ja, jeg skal nok give dig dit webcam. Fuck, man. Hej, hej. Er det her Elgiganten? Ja, selvfølgelig er det der det. Super duper. Jeg skal nemlig have et nyt webcam, så jeg tænkte på, hvor er den afdeling henne? Den er lige derovre. Nå, ja, okay, så går jeg lige derovre. Uha, det her, det ser egentlig meget godt ud. By the way, undskyld, må jeg spørge om noget? Ja. Altså, jeg tænkte på, om man kunne købe noget champagne herinde af en eller anden slags. Nej, det kan du sgu ikke. Men jeg tror godt, du kan få en kok over i kassen, hvis du er heldig. Ja. Okay. Well, tusind tak for hjælpen, anyways. Jamen, det var da bare så lidt. Vi ses en anden gang, du. Jo, okay, så er vi klar igen. Hej så folkens, og velkommen til min 10.000 subscriber special. Lad os fejre det med noget mega nice. Ja. Ja. Ej, velkommen til i hvert fald. Velkommen til min 10.000 subscriber special. Det her, det bliver mega nice. Jeg har virkelig glædet mig til at lave den her video til jer, og jeg håber også, I glæder jer til at se den. Så her der kommer den simpelthen. Så planen i dag, det er, at vi skal kigge tilbage på mine gamle videoer. Det er ikke bare mine gamle videoer på den her kanal. I tænker nok, nå, men din første video, det er jo ikke mere end halvandet år siden. Jo. Jeg havde nogle andre kanaler med nogle venner. Og sådan lidt af hvert. Så dem skal vi også kigge tilbage på. Og så har jeg også nogle skjulte videoer, der stadig ligger på min kanal lige nu. Som ikke er blevet set af nogen. Overhovedet, så vi kigger tilbage på mine gamle videoer. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Så læn jer tilbage i stolene derhjemme, eller i stuerne, hvis I sidder og ser det her på tv med jeres familie. Hvis I gør det, så kæmpe respekt. Men i hvert fald, læn jer tilbage, fordi det her, det bliver hyggeligt nok, tror jeg. Det bliver også lidt interessant, men lad os i hvert fald prøve at gå i gang. Okay, folkens, vi er nu kommet ind på min kanal, og som I kan se, det her er alle mine nye videoer. Men vi prøver at tage den sådan, så det er de ældste, der kommer frem først. Oh god. Det her, det er alle mine gamle videoer. Mange af dem ligger stadig på min kanal, men der er fandme også mange, der er blevet private, fordi jeg ikke er så glad for dem mere. Skal vi prøve at tage den første? Hvad kan det være? Hvordan vidste jeg bare, du ville blogge til? Det er ikke mig, det der. Fordi at... Det er mig. Jeg havde gjort I think we will go down mining nu. Oh god, skal vi lige se den fra starten? Det er min intro, det der. Det var mit første intro, som jeg fik lavet. Altså jeg havde nogle andre introer, som jeg selv lavede, men det her er min første intro, som jeg fik lavet. Okay, hvad står der her? Undskyld, fordi min mikrofon er lidt lav, men jeg havde skruet for højt op på skærmen. Hej. Hej. Og velkommen til... Jeg havde intro much. Wow, hvorfor har jeg ikke nogen dislikes? Oh god, hvad har jeg ellers her? Jeg har en 100 subscriber special. Look back, ej. Velkommen alle sammen til en meget speciel video. Fed intro. Se, det her, det er alle mine introer. Det der, det var den første. Og, det her, det var en anden. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg er meget taknemmelig. Og det var nogen, jeg selv har lavet med templates og alt muligt. Altså, det videoer, jeg laver. Så tusind tak for, at I følger med. Der har vi den der igen. Altså, på min kanal. Jeg vil lige fortælle lidt om, hvordan jeg kom op på de 100. Dengang jeg havde 0 subscribers, der kørte jeg egentlig bare mit eget... Nej, hvorfor har jeg lavet sådan en her? Ved 100 subscriber special. Ja, hej. Velkommen til mit YouTube-liv. Jeg har været på YouTube et par måneder nu, så jeg synes, at vi skal tage et look back, fordi der er rigtig lang tid. Eller, der er gået rigtig lang tid. Hvorfor? Okay. Nå, vi har også min første webcam-video. Det er den her Outlast episode 1. Første gang, jeg viser mit ansigt på YouTube nogensinde. På den her kanal i hvert fald. Så prøv at se, det der, det er mig. Der er simpelthen facecam, det er mig. Så vi kan prøve det. Det har landet over siden eller sådan noget. Det ser lidt rød ud i ansigtet, der er, fordi jeg havde en lorte webcam. Okay. Men altså... Wow. Okay, så hvem fanden vil køre herud om natten? Så jeg spiller simpelthen Outlast. Ej, for helvede var jeg gammel. Ej, nej, hvor er det slemt. Ja, er I klar?
Prøv at se mit ansigt. Jeg ser helt sådan oppustet. Jeg er blokeret, og jeg gider faktisk heller ikke gå derud, fordi jeg så lige ham der. Nu kommer det. Skal vi derind? Fuck! Jeg sad bare... Oh fuck. Ej, nej, nej. Okay, så vi skal bare igennem her. Vi skal bare igennem her. Hvad? Fuck! Fuck. Ej. Ej, nej. Hvor er det slemt det her. Hvor er det slemt. Det skal vi ikke se mere. Ej, nej. Kan I huske, eller kan I se den der kat, der er på det der thumbnail der? Det var en kat, jeg havde i et halvt år eller sådan noget, og så fik den en sygdom, og så døde den. Det var ret trist. Så det er sådan den eneste video, jeg har af den. Jeg har nogle billeder og sådan noget, men jeg har ikke nogen video af den. Jeg vil gerne lige se den. Wow, den der trøje der. Have a nice day. Ja. Vi kører bare stilen. Hvor er min kat henne? Der er min kat! Kan I se den? Den er der! No. Det virker faktisk utrolig godt. Jeg har købt den for 700 kroner i Elgiganten. Jeg ved, man kan købe den på Razers hjemmeside. Okay, well, jeg tænker, at vi skal prøve at tage min aller første video. Altså virkelig min aller første video. Og den her kanal, det var en, jeg lavede i 5. eller 6. klasse. Kanal tilhørende Crazy Cats 95. Oh god, hvad er det her? Cool magic trick with snow. Slow motion. Christoffer og Jesper kaster sne op i luften. Slow motion. Og reverse. Reverse. Parenthes omvendt. Parenthes sejt. Lukas og David. Saft i glasset. Slow motion og reverse. Hvad er det her for nogle titler? Lukas laver et omvendt monkey jump. Slow. Lukas der smadrer tynd is. Slow motion. Udopstegn. .av. Nej, vi sad bare ikke og optog vores skærm. Vi sad sådan med telefonerne foran skærmen, fordi vi kunne ikke finde ud af at gemme vores reverse videoer. Hvad sagde han? What? Der. Hvad? Det skal ske. Ej, fordi jeg skal skide. Fuck, det er sært det her. Det er 4 år siden, mand. Nu forstår jeg det fandme. Nå, jeg troede, at vi var nede. Og jeg troede sgu lige, du bevægede kameraet. Du bevæger slet ikke kameraet. Fuck, han er en idiot, han der. Det er fandme fake. Fake! Ej, what the fuck? What the fuck af? What the fuck af? Ej, okay. Det er det, altså. What? What the fuck af? Det er det, jeg gør. Ej. Det er det, jeg gør. Og så prøv at høre, hvad han siger nu. Okay. Det er det, altså ikke. Det er det altså ikke. Ej, hvordan er en mærkelig video det her. Min aller første, det er den her. Og det er ikke min kat. Og en kamera. Ja. Du kan lide faktisk. Det var den første video, som jeg var med til at lægge op på YouTube. Aller første video. Wow. Wow. Ej, nej, hvor er det dumt jo det her. Jeg havde også en anden kanal. Okay, nu skal I høre. Jeg havde en kanal, jeg havde en Minecraft-kanal sammen med... jeg ved ikke, hvor gammel han var, men det er i hvert fald også nogle år siden. Nå, 2-3 år siden. Men i hvert fald, så havde vi lavet en Minecraft-kanal, der hedder Minecraft Adventure Brothers. Ja. Her, Minecraft Adventure Brothers. Skide flot kanal. 9 subscribers. Nå, den ene af mig. Nå, hej alle sammen. Vi er 2 danske drenge fra Nordsjælland. Vi har vlagt at lave en YouTube-kanal, hvor vi uploader en masse videoer om Minecraft. Vi har tænkt os at prøve en hel masse forskellige adventure maps og fortælle lidt om dem osv. Håber, I vil se og nyde vores videoer. Bendestreg David og Marco. Hvad dato lagde vi den op? 31. juli 2013. Så det er næsten 3 år siden. Okay, Det er mig, det der. Det er mig. Ja. Vi er så inde i The Dropper. Dropper? Det gør vi da. Okay. Lad os bare blive ind. Hvorfor siger jeg sådan, okay, ja, vi er så inde i The Dropper, ja, jeg tænker bare, vi begynder, ja, hvorfor begyndte jeg ikke bare med det samme, i det jeg startede video? Sindssygt video, ja, like, nej, det har jeg liket. Hvorfor har jeg liket? Nej, jeg kan godt forstå det, det er altså også en sindssyg video. Prøv at høre nu. Jeg døde af lava, what the fuck? Jeg døde af lava, what the fuck? Well, min aller første video på Judex Gamings kanal, det er ikke den der, som vi så tidligere. Det er ikke den her. Det er ikke den. Det er ikke min første video.
Min første video, den har jeg slettet. Den ligger herinde i en mappe. Goddag og velkommen til Judex Survival. Jo, tak. Jeg har lavet glad et for map. At være her. Eller nej, jeg har ikke lavet et map. Jeg har... Jeg startede her. Jeg har startet her. Helt så, tilfældigt, ikke? Jeg har startet helt tilfældigt. Jeg brugte ikke et seed. Og det er slet ikke derfor, der er en landsby derovre. Slet ikke. En landsby derovre. Jeg kan godt lide sådan... Øj, der er en landsby derovre. Det kom helt bag på mig, faktisk. Det er slet ikke noget, jeg vidste i forvejen. Jeg tror faktisk, det er min første Minecraft-video. Det var den aller første video, jeg lagde op, og jeg havde 0 subscribers. Hvad regner jeg med? Selvfølgelig er det min første video. Hvorfor skal jeg prøve at... Her på denne kanal. Så ja. Jeg har været erfaren med Minecraft. Nej, det siger jeg bare ikke. Jeg har været erfaren med Minecraft. Jeg har jeg har spillet det i... Hvor lang tid? 2-3 år nu. 2-3 år. Spillet det 2-3 år. Jeg har været erfaren med Minecraft i 2-3 år. Så jeg ved, hvad jeg laver. Så I subscribe til mig. Der er også en masse køer her, så vi kan få noget mad. Vi venter, vi skulle lidt med at tage. Så kan vi også parre dem senere. Så kan vi også parre dem senere. Hvad er det for noget at sige? der har vi min skin. Ej, hvor er jeg fancy, hva'? Nej, jeg redigerede ikke min video overhovedet, udover at jeg satte den der intro ind. Og det var det. Så var det bare 20 minutter non-stop. Det er fedt, det her hus. Det tror jeg i hvert fald. Det her, det er jo slemt. Det her, det er rigtig slemt. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med på min 10.000 subscriber special. Endnu en gang, mega mange tak for, at vi har rundet den her sindssyge milepæl. Det er fuldstændig urealistisk. Og jeg kunne ikke gøre det uden jer. Tusind tak, fordi I har valgt at følge med på min kanal. Det betyder fandme meget dybt inde i mit hjerte. Og jeg håber, at I har nydt den her 10.000 subscriber special. Giv den en like, hvis I kunne lide den. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Hej hej.